Det er lukket for lyset. Og for gassen. Nå, vi kunne måske gå nærmere til vinduet. Jeg har måske også et stearinlys. Lige med. Hvornår kom brevet? I morges. Han er i Brasilien. Og hvad skriver han så? At drengen og jeg skal tilgive ham. Hvordan skal vi nogensinde kunne det? Ja, og så er der det papir om arealet ved jernbanen, og han har skrevet noget bagpå, som jeg ikke forstår. Men i brevet, der står, at jeg skal give det til dem, og så vil de hjælpe os. Må jeg se her? Og politiet vil endnu ikke noget om dette her. Nej, jeg ringede straks til dem. Er det rigtigt, de vil hjælpe os? Ja, nu får vi se, fru Lund. De tager huset i næste uge. Fruen har allerede hentet de fleste af møblerne og Godfreds flygel. Og drengene, ja, de studerede. De har taget arbejde i København. Hvad skal der du blive af? Ordne. Nu skal du se, her forløbig 200 kroner, ikke? Tak. Agter de at slæbe gamle tante Møge ind i civilretten? Om det så skal være med rullestol og det hele. Det bliver hendes lille bidrag til denne banks fortsatte trivsel. Bare det ikke igen medfører en række sager om injurier og bagvaskelser. Nej, for denne gang har jeg trumferne på hånden. Beviser. Fra civilretten ryger han lige over i kriminalretten. Sagde jeg ikke, konsul, at vi bare skulle vente og lure. Så fik vi ham. Ja. Ja, goddag. Ja. Jo. Ja. Det er til dem. Det er fruen. Hvad er der, Musse? Hvad? Hvad fanden, Musse? Er huset brændt? Hvad siger du? Iben? De ønsker... De finder det sikkert mærkeligt, at jeg kommer her. Må jeg sætte mig? Jeg kommer for at meddele dem, at sagen er trådt tilbage. Så? Jeg har på den Møgeske Stiftelses vegne givet meddelelse om det til dommerkontoret for en halv time siden. Og hvorfor det? Fordi jeg finder, at sagen hviler på et forløst grundlag af byslader og misforståelser. Med hensyn til Omegnsbankens engagement i byrådssekretærens økonomi. Det sorterer ikke under mig. Det kan de fortælle min bror. Det er ham, der er direktør for Omegnsbanken. Jeg er desværre afskåret fra at tale med deres bror. De første par uger. Og hvorfor det? Fordi han er rejst væk med min datter. De har giftet sig. Og der kommer jo nogen grad bag på min kone med. Ja, også på mig. Men jeg elsker min datter. Så hun altid har gjort, hvad der passede hende. Ja. Vi elsker vores børn. Med op, ja. Asbjørn Hansen. Ja, ønsker vi. De lovede Hvilken? at hjælpe mig. Ja, de fik 200 kroner. Jeg betalte deres lys- og gasregning. Jo, nu tager de huset i morgen, så kommer det på tvangsauktion. Hvad kan jeg gøre? De fik det papir, ikke? Godfred skrev jo, at når de fik det papir, så ville de hjælpe. Det papir, det er uden betydning. Og de skulle hellere tie stille med, hvad deres mand skrev. For ellers hvad? kan de meget nemt risikere en sag for bagvaskelse. Var de hellere deres mund? Hvad skal jeg gøre? Ja, hvis jeg var i deres sted, så ville jeg forsvinde. Ud af Korsbæk, hurtigst muligt. Farvel.